Victor Axelsen, hvorfor skal Kenneth Jonassen vinde den her pris? Jamen det synes jeg, Kenneth skal, fordi jeg synes, han har bevist, at hans arbejde, det er både frugt, og det bærer frugt. Jeg synes, over det sidste lange stykke tid har der været rigtig gode resultater fra Hersingetruppen, som jo er den, han primært arbejder med. Så jeg synes, det ville være helt fortjent, hvis Kenneth han løb en sejr her. Der er mange ting, jeg kunne nævne. Kenneth han gør det jo fantastisk, og det kan du bare se på de resultater, han leverer med os herresingler. Og herresingler har leveret godt, synes jeg, over de sidste mange år. Kenneth har været en stor del af det. Der er flere ting i hans måde at være træner på, jeg kunne snakke om, men så det er svært at vælge. Og i forhold til Kenneths betydning for dig personligt, hvilken betydning har han der? Jamen han har en kæmpe betydning. Det er klart, at nu har jeg arbejdet sammen med Kenneth i mange år. Så i og med, at årene skrider frem, så får man også en masse erfaringer. Der har både været konflikter, men mest af alt, og så har det været gode oplevelser hele vejen igennem. År for år har der været nogle turneringer og nogle træningsperioder, som man altid vil huske tilbage på med et smil på læben. Så det er klart, at det her træner-spillerforhold, det er helt specielt. Han betyder jo rigtig, rigtig meget. Lige siden jeg kom herover på landsholdstræning, har han været ansvarlig for herresingletræningen, så vi har haft et rigtig tæt forhold, et rigtig tæt kommunikation i de sidste 4-5 år. Og han er jo hele tiden med til at sætte retningen for, hvor vi skal tage mit spil hen og min udvikling. Og sådan er en stor del af det. Så han betyder rigtig meget. Det gør han. Og hvad synes du, Kenneth han er god til som træner for dig? Jamen Kenneth han er god til at både i turnering, men også til træning, og leve sig ind i det, altså give sig 120%. Du kan se på ham, når du laver en fejl til træning, bare det går ind på ham også. Og hvis det lykkes i træning, man har de her perioder her, så er det næsten lige så fedt som et godt resultat. Så det, der er det fede, det er, at Kenneth han ved godt, det er ikke kun af til turneringerne og den her med at stå øverst på skamlen. Det er også, det lyder lidt kachéagtigt, men det er også rejsen. Det er de her perioder, hvor man ligger mange timer i træningshallen og får lavet en masse god træning. Det er en lige så stor del af det hele. Jeg tror, at det jeg vil sige er, at han har en rigtig god forståelse for hver enkelt person. Altså nu arbejder han med, ved jeg ikke, 6-10 forskellige spillere, og vi er alle sammen vidt forskellige. Vi er forskellige steder i vores liv og i vores karriere, og vi har forskellige alder, men han formår ligesom at... Jeg synes ikke, han behandler to spillere ens. Han forstår de forskellige behov, giver dem plads til det, de nu engang har brug for at skulle, hvad end det kunne være. For mit eget vedkommende ved jeg i hvert fald, at han har en rigtig god forståelse for det menneske, jeg ligesom er, og de behov, jeg også har. Uden for banen, og hvad der skal til for, at jeg leverer godt, når jeg er her til træning, og når jeg er til turneringer. Det sætter jeg kæmpe stor pris på, at han ligesom har en forståelse for de ting, der foregår ind i mit hoved. Jeg er bare super glad for samarbejdet. Det er bare en af mange ting. Han er jo vildt passioneret også. Han kan ringe på forskellige tidspunkter i døgnet og vil diskutere de mindste detaljer i en eller anden seance, der er foregået i en kamp på et eller andet tidspunkt, som han lige har siddet og kigget lidt på på nettet. Så han er også bare han er voldsomt nørdet og vildt kompetent selvfølgelig, når det kommer til alt omkring herresingle. Så ja, der var et par ting der, men han er skarp.